Hej, jeg hedder Mette, og jeg har harmoniske unger. Og i dag har jeg tænkt mig at snakke en lille smule om vacciner. Det er et meget svært emne at snakke om, og det er meget op lige pt. Både med HPV-vaccinen og i forhold til lille Lisa, som blev tvangsvaccineret. Og jeg skal med det samme melde ud, at mit ståsted i hele den her debat er, at jeg er ikke imod vacciner. Jeg er meget kritisk i forhold til vacciner. Forstået på den måde, at jeg synes, det kan være svært. Jeg synes ikke, det er særlig gennemsigtigt. Jeg synes, det kan være svært at finde den rigtige evidensbyrde i forhold til at vide, om vacciner er sikre eller ej. Så det skal jeg selvfølgelig melde ud med det samme, så hvis folk ikke har lyst til at høre vaccinediskussionen fra en, som forholder sig kritisk til det, så kan man jo bare lukke ned med det samme. Vaccine, om man skal vaccinere sig selv og sit barn, er et utroligt personligt valg. Og det mener jeg er rigtig, rigtig vigtigt, at det er det rigtig vigtigt at sige, at det handler om, det er et valg. Vaccine er ikke et krav, vaccine er et tilbud. Hvilket er super vigtigt at holde i mente. Og det betyder også, at når det er et tilbud, så er det en rigtig god idé at finde ud af, om det er et tilbud, man ønsker at bruge til sig selv og til sin familie. Og det kan jeg eller ingen anden svare på, om det er det rigtige for dig og din familie. Det er simpelthen noget, vi skal træffe i vores egen familie, baseret på, hvad der føles mest rigtigt. Så den her, jeg kan starte med at sige, hvad den her lille videoblog ikke er. Det er ikke for at fortælle dig, hvad du skal gøre, for det ved kun du. Men jeg vil bare rigtig gerne dele med dig, hvordan jeg og min mand har truffet vores valg i forhold til vores søn. Fordi det måske kan give noget inspiration i forhold til, hvordan man skal gribe det an med og finde frem til, hvad der føles mest rigtigt. Jeg får en del henvendelser fra folk, som er i tvivl om, hvordan de skal gribe det an, og som faktisk søger, hvad skal jeg gøre? Og det kan hverken jeg eller nogen læge egentlig fortælle dig. Vi kan vejlede, og vi kan rådgive, men valget er i sidste ende dit. Så det jeg har gjort, det er egentlig, jeg sådan ligesom har legnet op, hvad jeg ser, hvad jeg og min mand har oplevet som risici. Fordi det, der er rigtig vigtigt med det her, det er, ligegyldigt hvad du vælger, så er der risici involveret. Så for os har det handlet om, hvordan kan vi eliminere flest risici, og hvad for nogle risici kan vi bedst leve med. Og der har jeg simpelthen til dette arbejde fundet nogle gode venner, nogle tændstikker, som jeg ligger hernede for hver risici, som jeg ligesom så har lavet sådan en kolonne. En er for ved at vælge vacciner, og en er for ikke at vælge vacciner. Det var sådan lidt ligesom vi greb det an. Og jeg skal også lige sige, at vi faktisk træffede den her beslutning om ikke at vaccinere vores søn, før han blev født. Så det var ligesom noget, vi har taget stilling til, inden han kom til verden. Om vi så vælger at tage nogle af vaccinerne og vaccinere ham senere, det kan godt være, men det kommer jeg lidt tilbage til. Man kan sige, som nogle af de første vil jeg sige, jamen, en risici ved at vaccinere, det kan være, at der er en bivirkning ved den vaccine, som dit barn får. Ergo har vi en mulig risici her ved vacciner. Hvad er der så af mulige risici ved ikke at vaccinere? Jamen det er jo, at dit barn kan få en sygdom med komplikationer. For sjældent det, hvis barnet får sygdommen og kommer helt skidt igennem det, så er det jo egentlig meget godt, fordi så er de, i de fleste tilfælde med børnesygdommene, så er de et eller andet sted immun for livet. Men den risiko, der er, det er, at nogen ved nogle af sygdommene kan der være alvorlige komplikationer. Så det er en risiko ved ikke at vaccinere. En mulig risiko, vi taler jo om muligheder her, fordi det er jo lidt ligesom at forsikre sig, vi ved jo reelt ikke, hvad der kommer til at ske. Den kommer herover. Så har vi en uddybning af det ved vacciner. Det er ikke bare en bivirkning, som går væk igen. Det er en livsvarig bivirkning, altså som simpelthen sætter sig som en kronisk sygdom. Den bivirkning, mulig bivirkning, er der ved vacciner. Så kommer vi tilbage til ikke at vaccinere. Det er ved visse børnesygdomme, der kan du få så alvorlige komplikationer, at de kan sætte sig som livsvarige skader. Det er en risiko ved ikke at vaccinere. Så kommer vi til en risiko, som jeg vil lade den, som også mange forældre er bange for, det er død. Man kan dø af at blive vaccineret. Det er ikke noget, der sker tit, men risikoen er der. Så er der en risiko for, at man får en så heftig reaktion på vaccinen, at man dør af det.
Så går vi over til ikke at blive vaccineret, og der spiller død også ind. Man kan blive så syg af en børnesygdom, hvor der bliver udviklet så heftige komplikationer, at vi dør. Så er der ved vacciner det, der hedder en risiko for falsk tryghed. Og det er, at de fleste vacciner dækker ikke 100%. Nogle er resistent over for dem, og det kan være svært at vide på forhånd, om man er resistent eller ej. Og så er der også nogle vacciner, der ligesom har en udløbsdato. Det vil sige, at de gælder måske 5, 10, 15 år, og vi er måske ikke sådan helt sikre på, i hvor lang tid, og man får måske ikke sådan lige revaccineret. Så der kan være nogle ting her, der gør, at man egentlig tror, man er dækket og rejser ud i verden og føler sig tryg, men at man reelt set godt kan blive smittet. Så det kan være en risiko. En mulig risiko ved ikke at blive vaccineret, kan så være det her, at hvis du rejser ud til visse lande, hvor der stadigvæk er meget, meget grelle sygdomme, for eksempel som difteri og polio, som vi jo stort set som ikke har været tilfældet i Danmark i rigtig mange år, der har du en risiko for faktisk at blive smittet, hvis du ikke bliver vaccineret. Så det er en reel risiko. I den anden kunne man sige, der bliver man måske vaccineret for det at rejse ud i verden, og tror, det kan jeg også sagtens være vaccineret, men du kan måske blive smittet alligevel. Hvorimod hvis du ikke bliver vaccineret, så er der jo en reel risiko for, at du bliver smittet med de her meget, meget farlige sygdomme. Det er også en risiko, ved ikke at blive vaccineret. Så er der i forhold til med at være smittebærer, altså simpelthen at blive syg, og måske du er ude at rejse, du bliver smittet, og du kommer hjem, og inden du opdager, at du er syg, har du smittet andre. Og den risiko kan man jo sige, man prøver at eliminere ved at blive vaccineret, men fordi at der er en risiko for, at vaccinen ikke dækker, at vaccinen måske, du er resistent over for den, eller der er en fejl i vaccinen, at du så ikke har nok antistoffer, eller den bare ikke reagerer, eller hvad der nu end kan ske. Der er så et tilfælde på, at man er blevet smittet, selvom man er blevet vaccineret. Så igen det her falsk tryghed, at så kan du faktisk være en mulig smittebærer. Så det er også en risiko, selvom det er det, man prøver at eliminere med vacciner, men den er der stadigvæk. En lille risiko. Og den samme er der jo i allerhøjeste grad i forbindelse med at være smittebærer, når du ikke er vaccineret. Og netop enten smittebærer i børnesygdomme, som er herhjemme, hvor man kan sige, at de flertallet er mest bekymret for, er mæslinger. Der er det ligesom den, der har nogle af de mest heftige komplikationer, kan man sige, og ligesom den var barnet syg længst tid. Så der er du, så ved ikke at vaccinere, så er der en risiko for, at du bliver smittebærer, og dermed kan være til fare, kan man sige, for andre. Så den kommer også herover. Og så den sidste, det er risiko for at blive smittet som voksen. Fordi mange af de her børnesygdomme, altså hvis barnet er sundt og rask, så er de fleste børnesygdomme, selvfølgelig er der ikke nogen 100% garanti, men de fleste børnesygdomme, hvis du har fået sygdommen og kommer igennem hele skindet, så er du ved mange af dem dækket for led. Og det er rigtig fint, og også, nærmest også jo tidligere, med undtagelse af nogen, du får sygdommen, jo mildere er de. Men hvis du får en børnesygdom i en voksen, eller måske 20, 25, 30 år, eller teenageårene, så kan de være rigtig, rigtig farlige. Så kan de være farlige, eller de kan være svære at komme igennem. Så det kan man sige, der prøver man jo også ved vacciner at eliminere den risiko. Det der så er, det er, at der er igen den fejlmargen, at hvis vaccinen ikke virker, eller du ikke er blevet revaccineret efter den er udløbet, jamen så er der reelt set en risiko for, at du bliver smittet. Igen den her lidt falske tryghed, at du bliver smittet. Det er ikke nødvendigvis en stor risiko, men risikoen er der, så vi tager den med. Og man kan sige, at den risiko gør sig jo i allerhøjeste grad også gældende, hvis du fravælger at blive vaccineret. Fordi som det er lige nu, grundet at mange er vaccineret, så det vil sige, hvis der er mange børnesygdomme, vi ser sjældent, der er kun små udbrud, så dit ikke vaccinerede barn har sværere ved at få de her børnesygdomme, og ligesom komme igennem dem på det tidspunkt, hvor barnet er lille. Så derfor kan der være en øget risiko for, at dit barn kan blive smittet, når det bliver voksen. Så den kommer i hvert fald også herover. Og nu har vi jo så 6 tændstikker på hver side, hvor det er 6 risici, som vi sådan ligesom vi sad med, ligegyldigt hvad vi vælger, så skal vi forholde os til de her risici. Det eliminerer det ikke ved, at jeg vælger at følge vaccinationsprogrammet, så bliver de her risici ikke elimineret. Jeg har dem stadigvæk. Og det vi så tog udgangspunkt i, okay, hvad for nogle
Hvad for nogle risici kan vi om ikke eliminere, men hvad for nogle risici kan vi i hvert fald tage et ansvar i forhold til? Altså jeg gik vi ind og kiggede på og sagde, jamen, okay, hvis vi tager de første 3, altså sygdomme, komplikationer, og livsvarig men og død. Jeg kan jo ikke fuldstændig eliminere dem, men man kan sige, jeg prøvede at kigge på, hvordan kan jeg vide, om mit barn får en bivirkning af en vaccine? Er der nogle indikatorer? Er det noget med, hvis han er en dreng eller en pige, og det er, hvor stærk han er, hvor sund han er, eller hvor tidligt man vaccinerer, eller hvor tidligt man ikke vaccinerer? Altså kan der være nogle indikatorer, der ligesom giver mig en guideline i forhold til, hvordan kan jeg undgå bivirkninger? Og der kunne jeg simpelthen ikke finde noget entydigt svar. Jeg kunne ikke, ude i Østen vaccinere de først, når barnet er over 2. De synes simpelthen, det er for tidligt at vaccinere, når barnet er yngre. Barnet har først et færdigudviklet immunsystem, når det er i en alder af 4 år. Herhjemme har vi en anden kultur, vi begynder at vaccinere allerede, når barnet har været 3-4 måneder, tror jeg det er. Så jeg kunne simpelthen ikke finde en evidensbyrde, der gav mig nogen som helst guidance i, hvordan forsøger jeg at eliminere mulige bivirkninger. Jeg vil simpelthen ikke ane, hvordan de stoffer, der er i vacciner, hvordan de vil påvirke mit barn. Det var fuldstændig ude af mine hænder. Det var sådan lidt ligesom, for mig var det at hoppe blindt ud i et eller andet, og så håbe på det bedste. Og det kunne jeg mærke, det brød mig ikke om. Så gik jeg om, hvad hvis jeg ikke vaccinerer? Hvis jeg nu kigger på i forhold til, der er en risiko for, at mit barn bliver syg, der er en risiko for, at mit barn får komplikationer, der er en risiko for, at mit barn får livsvarige men, og der er en risiko for, at han får så mange men, at han dør af det. Så hvor stor er den risiko, og hvilke slags børn rammer det primært? Og selvfølgelig er der jo ikke nogen 100% garanti, men det er der jo ikke med noget i livet. Det er jo meget vigtigt at slå fast, der er jo ingen garantier i det her. Så for mig handler det meget om at sige, okay, hvor kan jeg tage et ansvar? Og hvor kan jeg ligesom være med i processen? Og der kan man sige, jamen i forhold til sygdomme og komplikationer, alle de læger, jeg talte med, jeg talte meget med smittekæder, i forhold til nogen, der har fravalgt at vaccinere, og lidt kigget på, hvordan de har oplevet det her. Og de oplevede jo lidt, det svar, der sådan kom entydigt tilbage, både for dem, der havde fravalgt, og faktisk også dem, som ligesom støtter op om vacciner, det er, jamen det barn, der er bedst beskyttet mod færrest komplikationer, mod alvarlige men og mod dødsfald, det er altså, jo stærkere dit barns immunforsvar er, jo stærkere dit barn er, jo større er chancen for, at dit barn kommer helt skimmet igennem mulig sygdom. Og det var sådan, okay, det kan jeg sgu bruge sådan noget, fordi det har jeg en indflydelse på. Jeg kan ikke garantere det, jeg kan ikke garantere noget som helst, men jeg kan gøre noget aktivt for det. Og det brugte jeg meget i min valg i forhold til graviditet. Jeg havde en umedicineret graviditet, jeg havde en umedicineret fødsel. Vi fravalgte nogle specifikke ting i forhold til, hvor søn ikke fik nogle injections, da han blev født. Vi undlod at kappe navlestrengen, så han fik alt det blod, alt det, han kunne få placenta. Vi undgå K-vitamin. Han tabte sig ikke nogen fødselsvægt. Han blev født hjemme og lå hos mig i 3 dage. Altså vi gjorde rigtig meget for at sige, okay, alle de ting, hvor jeg naturligt kan være med på at påvirke hans trygge og raske væren i verden, hvordan kan jeg gøre det? Og det betyder også, at jeg spiser, vores familie har meget fokus på økologi, og det er ikke så meget ud for, at det er et ideal, det er egentlig mere fra, at hvor grotesk den lyder, så er der rigtig mange pesticidrester i konventionelle fødevarer, som kan påvirke, fordi din krop bliver stresset, og det skal ligesom arbejde hårdere, hvor energien går fra immunsystemet. Så vi har været meget opmærksom på at give mig økologisk kost, og give mig propfyldt med næring, så at jeg kunne amme til mit barn, og give ham en masse næring. Jeg har valgt at lang tid sammen. Mit barn er 2 nu, og jeg ammer stadigvæk, og vi bliver ved så længe. Det er rart for os. Der er rigtig mange antistoffer i modermælk. Og i og med, at barnets immunsystem først er færdigudviklet ved en alder af 4, så giver det rigtig god mening, hvis man har lyst, til ligesom at give det med. Og det handler også om, at jeg gør, hvad jeg kan for at fyre en masse næring indenbord, for at kan give det videre. Så man kan sige, selvfølgelig eliminerer jeg ikke risikoen. Jeg eliminerer ikke risikoen for, at han bliver syg, eller at han får men, eller at han dør af det. Men jeg er mere tryg i det, fordi jeg har en indflydelse på det. Og nu har jeg så også, vi havde under alle omstændigheder besluttet, at vi ville vente med overhovedet at give nogle vacciner til efter 2, gerne 4 år. Så nu har jeg fulgt ham i 2 år. For ligesom at sige, hvor stærk er han? Hvordan fungerer han i den her verden? Og efter 2 år, altså han har aldrig været ved lægen, han har aldrig fået penicillin, han har aldrig været syg som sådan, han har aldrig fået håndkøbsmedicin, han har aldrig heller ikke fået det via mig. Jeg har ikke taget den eneste hovedpinepille. Så han er virkelig en lille okse, stærk som en okse, og han har egentlig kun haft en lille smule feber 2 gange, en gang ved et tandfrembrud, og en gang, hvor han havde en børnesygdom, som er den, der hedder hånd, mund og fodsyge, hvor han fik en lille smule udslæt og en lille smule feber, men var meget upåvirket af det. Så som jeg kan se ham i verden, hvor
er så sund og rask og virker virkelig til, altså vi bor i et hus med 3 andre piger, og han går i en børnehave, hvor der er masser af andre børn, så han får rigelig exposure for alle mulige slags vira og bakterier, men han er virkelig stærk og sund. Og det giver mig en masse tryghed og ro i maven til, at vi er på den rette vej i forhold til det her, lige med hensyn til det. Så der vil jeg faktisk sige, at der hvor jeg føler, at der kan vi tage noget ansvar, hvorimod til de mulige bivirkninger med vacciner, om det giver livsvarige bivirkninger, eller om mit barn skal dø af det, jeg kan ikke vide det. Jeg kan ikke gøre noget med det. Og der er ikke nogen, der kan fortælle mig. Der er ikke nogen, der kan... Det var mange læger, jeg har spurgt, de kan ikke garantere noget. Jeg kan heller ikke have en garanti med, fordi jeg propper ham med grøntsager og urtedrik og noget andet, at han så ikke dør af en sygdom. Men jeg har mere ro i maven, fordi jeg kan se, at han responderer. Når han bliver syg, så kommer han meget, meget hurtigt ovenpå igen. Og der er tit de andre nede i børnene snotter og sådan noget, hvor han slet ikke fanger det. Og det giver mig en tryghed i maven. Så derfor vil jeg faktisk tværne de 3 første risici fra ikke-vaccination, altså fra det at vælge ikke at blive vaccineret, bunken. Og det er det i forhold til sygdomme med komplikationer, og det er livsvarige men og det er død. Fordi selvfølgelig, selvom at det ikke udelukker det, så mener jeg faktisk, at her kan jeg tage et medansvar, der gør, at jeg kan styrke ham, sådan at jeg kan bedre sove med det. Altså jeg har mere tryghed i maven i det valg, end hvis jeg valgte at vaccinere. Fordi der føler jeg ikke, at jeg har noget som helst... Jeg har ingen påvirkning på det. Jeg har ingen indflydelse på det. Så, 3 dage. Så er der det her med risiko for at blive smittebærer, hvis man rejser ud i verden. Som man kan sige, at ved at blive vaccineret, så vil du ikke have det. Der har vi så besluttet det, jamen vi rejser ikke ud til steder. Altså for os, og man kan sige, hvis man rejser meget, lad mig sige, man skulle ud og arbejde i udlandet med sine børn, måske i Østen eller i Afrika, der tror jeg ikke personligt, jeg vil ture ikke at vaccinere. Fordi det er stadig nogle ret hæftige sygdomme, den anden kultur, den anden hygiejne, der er mange ting, der er anderledes. Så for de familier, hvor det gør sig gældende, der må man tage det med i betragtning, og det er rigtig vigtigt at tage med i betragtning. Vi har ikke nogen planer om, det er ikke vigtigt for os at rejse til Mellemøsten eller til Asien, eller til Østen, som det er lige nu, eller et andet land, hvor der kan være udbredt med en difteri, eller polio, eller malaria, eller gul feber, eller hvad det nu måtte være. Så vi har faktisk sat sådan nogle rejser på standby. Og hvis vi på et tidspunkt vælger at rejse, så bliver det højst sandsynligt først, når han er 4 eller ældre. At det er simpelthen et valg, vi har truffet. Og der vil vi så revurdere, hvad gør vi så, hvis og når det bliver aktuelt. Så derfor ryger der faktisk også igen en risici over ved det ikke at være vaccineret, fordi det er simpelthen et valg, vi har truffet. Vi rejser ikke til de lande, hvor der er en risiko, fordi det er en risiko for vores barn, og det kan blive til en risiko for nogle andre mennesker, når vi kommer hjem. Så der bliver også fjernet fra den bunke, der hedder risici ved ikke at vaccinere. Så er der så risiko for at være smittebærer generelt, og det kunne jo være for eksempel lige pt. Har der jo været, eller lige for nylig har der været et stort mæslingeudbrud i Wales. Der var, jeg tror, der var omkring 1000, der blev smittet, og der har været et dødsfald. En ung mand i 20'erne, tror jeg det var. Jeg ved ikke, om der har været dødsfald. Jeg tror kun, der har været det ene, men det er jo tragisk nok i sig selv. Og det er jo noget, som man må forholde sig til. Ligegyldigt om, men der vil jeg så sige, det er faktisk ligegyldigt, om man vaccinerer eller ej. Fordi igen, der er en fejlmargen på vacciner, så kan du ikke være sikker på, om du ikke kan være smittebærer. Dog vil jeg sige, at det er en af de risiko, som jeg synes er sværest ved at have valgt ikke at vaccinere. Og det er en af dem, jeg er mest ops på, så det jeg har gjort, det er, at jeg har sat mig meget ind i symptomer i sygdomslære. Jeg har sat mig meget ind i, hvad er inkubationstiden, så jeg kan forhåbentlig spotte det og holde min søn hjemme, hvis han bliver smittet. Det kan så være lidt svært, fordi ofte er inkubationstiden den tid, hvor man smitter, kan ofte være den tid, før der egentlig kommer reelle symptomer. Og det er her, hvor jeg synes, det kan være lidt svært. Jeg har så fravalgt at vaccinere, fordi at jeg har sådan, jamen der er stadigvæk en risiko. Altså det kan godt være en falsk tryghed, det at blive vaccineret, for du ved faktisk ikke reelt set, om du bliver smittet eller ej. Og derfor har jeg fravalgt det, men det er den, der bekymrer mig mest, vil jeg sige. Det er fordi det er jo det medansvar, vi har for folk omkring os. Dog kan jeg jo bare se, at der igen og igen kommer udbrud, hvor også vaccineret bliver smittet. Så det handler jo nok også om, at vi skal måske også på sigt kigge på det her sygdomslære på flere måder end blot det at vaccinere. Men fordi at
jeg synes, den er svær, så tager jeg faktisk den overfra. Så tager jeg den risici væk fra vaccinen. Selvom det er stadigvæk en risici ved vaccinen, så er det mere fordi, hos mig føles det sådan lidt, okay, den synes jeg faktisk er lidt svær at forholde sig til. Så er der det med risiko for at blive smittet som voksen. Og den hænger jo også sammen med det der med at være smittebærer. Vi har så valgt, grundet alle de her ting, vi har talt om, jeg har talt om tidligere i forhold til at kunne være og tage noget ansvar. Der føler jeg også bedre, at jeg kan tage ansvar i forhold til at guide min søn i forhold til det her. Så vi har valgt ikke at vaccinere, når han så teenageårene og de tidlige voksne år, og ikke har været udsat for smitte, for børnesygdomme, blandt andet røde hunde, som kan sætte sig som sterilitet hos mænd, og mæslinger, som kan være ret slem, hvis man får den som voksen. Der må vi så tage snakken med ham og træffe et valg om, hvad vi så gør. Så man kan sige, jeg føler stadigvæk, at jeg kan tage et bevidst ansvar. Jeg kan stadigvæk gøre en masse, og det føles ikke rigtigt at vaccinere ham nu, hvor han måske stadigvæk har mulighed for at komme igennem sygdommen, og dermed faktisk i flest tilfælde blive resistent for livet med den sygdom, hvilket ikke nødvendigvis gør sig gældende ved selve vaccinen. Dog hænger den jo sammen med, at han stadigvæk kan være smittebærer, og dermed også muligvis kan smitte andre, som er voksne. Og den hænger lidt sammen med, at det var også den uro, jeg havde omkring det andet punkt. Jeg er ikke sikker på, at det at vaccinere, eller jeg kan ikke se, at det at vaccinere 100% er svaret, fordi der er den her risiko for fejlmargen, og der er risiko for, at vi er resistente overfor den, og der er risiko for, at den simpelthen er udløbet, før vi er blevet revaccineret. Og så der er mange ting i det, men jeg vil stadigvæk tage den over fra vaccinerisicibunken, fordi det er den, jeg har det sværest med. Og der kom vi faktisk lidt igennem alle tændstikkerne, og det jeg nu sidder tilbage med, da vi så skulle træffe vores valg i forhold til det her, det er, at jamen, i forhold til de risici, der ligger tilbage, som jeg ikke føler, jeg har nogen som helst kontrol over. Jeg har ikke noget kontrol, der har jeg ikke på det andet, men jeg kan ikke tage ansvar for det. Det er ude af mine hænder, 100%. I det, der taler, altså i det at blive vaccineret, der er der 4 tilbage. 4 risici. 4 potentielle risici. Og når jeg så kigger på den bunke, der hedder ikke at vaccinere, og de risici, der er der, som jeg føler er de sværeste risici, der kan give mig største kvaler, er der 2 tilbage. Det betyder ikke, at jeg har elimineret de risici, der var ved hverken de 2, jeg fjernede fra vaccinebunken, eller de 2, jeg fjernede fra ikke at vaccinere bunken, men det er ligesom den måde, at sige, det er det her, jeg bedst kan leve med, det er det her, jeg overhovedet ikke har nogen som helst indflydelse på, og det er det her, jeg har en indflydelse på, men der kan være nogle risikofaktorer, som gør, at jeg lige skal være lidt ops. Og det kan godt være, at vi så ændrer beslutning på sigt, i forhold til at vælge nogle af vaccinerne, hvor andre måske stadig kan blive fravalgt. Så baseret på, man kan sige, tændstikker og grundig research, vil jeg sige, og enorm portion mavefornemmelse, også om, hvordan er vi i verden, har vi ligesom truffet det valg, at på nuværende tidspunkt har vi fravalgt at vaccinere vores søn, fordi de her risici, som jeg ingen indflydelse har med, de gør, at jeg ikke kan sove nat. Dem her er heller ikke særlig rare, men jeg føler, at jeg hele tiden skal uddanne mig mere og mere og sætte mig ind i flere og flere ting, for at ikke eliminere dem, men i hvert fald tage ansvar for dem. Og at hvis jeg føler, at de kommer til at være for voldsomme, og jeg bliver for bekymret, så kan jeg på sigt vælge i råd med min søn, fordi han der er gammel nok til selv at blive taget med beslutninger. Det er ikke noget, jeg har givet til ham, hvor han faktisk var så lille, at han ikke kunne være med til at træffe en beslutning. Så kan vi måske tage den sammen, om der er visse af vaccinerne, der er hensigtsmæssige, at han får. Så det var egentlig sådan en lille, så det var hvad der har virket for os, og selvfølgelig kan vi revurdere hen ad vejen, og det er også vigtigt at sige, at der er ikke nogen endegyldig løsning. Jeg forstår godt, folk vælger at vaccinere, og jeg forstår godt, folk fravælger at vaccinere, fordi det er et komplekst emne, og der er risici ligegyldigt, hvad vi vælger. Så det vigtigste er, at man tager stilling, og man så lige gør det med tændstikker og lister det hele op. Det virkede for os, måske virker det for jer, så derfor valgte jeg at dele det med jer. Tak.